Mikkel var lige blevet færdig med sit studie på Aarhus Universitet. Nu stod han ved begyndelsen af voksenlivet, som en ung mand, der netop havde taget de første skridt ind i arbejdsverdenen. Det var en helt almindelig fortælling, eller sådan burde det i hvert fald lyde. Men for Mikkel var tingene lidt anderledes. Ikke fordi han havde vundet i lotto eller fundet kærligheden med det samme, men fordi hans liv var præget af små, uventede hændelser, som i andres øjne måske blot var tilfældigheder, men for ham føltes som et puslespil, der ikke ville gå op. Han havde lyst til at dele sin historie, men samtidig var han usikker på, om det var noget at prale af. Derfor skrev han forsigtigt ned, hvad der havde formet hans første år ude i den store verden, en fortælling, der startede et helt andet sted end Aarhus. Mikkel var født og opvokset i en lille by i Jylland, nærmere bestemt i det fredelige Hinnerup. Der havde han altid været kendt som den flittige dreng, der fik gode karakterer og gjorde sine lærere stolte. Op til gymnasiet var han bare den søde, dygtige dreng, men da studentereksamen nærmede sig, og hans karakterer viste, at han kunne klare sig på et af Danmarks førende universiteter, blev tingene anderledes. Han havde fået tilbudt plads på Aarhus Universitet, en stor begivenhed for hans familie, men også en bekymring for hans forældre. Forældrene, som drev en lille butik med lokale specialiteter, havde altid været beskedne og praktiske. De var stolte over Mikkels præstation, men også nervøse for, hvordan han ville klare sig alene i storbyen. De havde altid forestillet sig, at han ville bo på kollegium eller i en lejlighed tæt på universitetet, men pludselig blev deres bekymringer så store, at de nærmest nægtede ham det. De frygtede, at han ville falde i dårligt selskab, blive distraheret, eller at byens lys og larm ville trække ham væk fra studierne. De var unge forældre, kun i starten af 40'erne, og forholdet mellem Mikkel og dem var præget af både tillid og et ønske om at beskytte. De havde ofte sagt, da vi var på din alder, havde vi allerede fuldt ansvar for familien, som om det skulle minde Mikkel om, at han ikke måtte tage let på livet. Til sidst var løsningen klar. Mikkel skulle bo hos sin tante i Aarhus. Hans tante, Lene, boede i en hyggelig lejlighed i Trøjborg, tæt på universitetet, og hun var kendt for at være både omsorgsfuld og streng. Selvom det ikke var hans eget hjem, var det bedre end at bo helt alene, mente hans forældre. Mikkel havde ikke meget valg, og sådan blev det. I starten føltes det som en fængselsdom. Hvorfor kunne han ikke bare få lov til at stå på egne ben? Hans venner boede i kollegier, holdt fester, havde kærester og levede deres liv, mens han skulle tilpasse sig Lenes regler og øjne, der altid var lige lidt for opmærksomme. Lene var en elegant kvinde i midten af 40'erne med en skarp sans for stil. Hun bar ofte skræddersyede kjoler i dybe smaragdgrønne eller kongeblå nuancer, der fremhævede hendes høje, slanke figur. Hendes sko var altid højhælede, men aldrig for prangende, snarere klassiske stileder, der klikkede taktfast mod gulvet, når hun gik rundt i lejligheden. Om halsen hang et enkelt, men værdifuldt sølvsmykke, der glimtede diskret i lyset. På en måde var der noget erotisk over hendes måde at bære sig selv på, en selvsikkerhed og ynde, der fik hende til at stråle, selv i de mest almindelige øjeblikke. Lene havde engang været tæt på at gifte sig, fortalte hun, men den mand havde vist sig at være gift allerede. Den slags historie hørte Mikkel kun halvt med til, men han kunne mærke, hvor dybt det havde såret hende. Bag den kølige facade gemte sig en kvinde, der havde oplevet svigt og svære følelser. Og alligevel var hun fast besluttet på at klare sig selv, uden at lade nogen komme for tæt på. Det var svært for Mikkel at forstå, hvordan hun kunne afvise alle de beundrende blikke og tilbud, hun fik på arbejdet, men samtidig gav hun aldrig helt slip på håbet om noget mere. Selvom Mikkel var voksen nu, og hans venner var begyndt at flytte hjemmefra, var hans liv stadig bundet til Lenes lejlighed. Hans forældre sendte jævnligt penge til Lene for at hjælpe med udgifterne, og efterhånden som han fik sit første job, begyndte han selv at bidrage til husholdningen. Han huskede tydeligt, hvordan han første gang sagde til Lene, nu er det min tur til at betale, og hvordan hun lå højt, som om det var verdens sjoveste joke. En tante, der får penge af sin nevø. Det må være en ny trend, havde hun sagt, mens hun rystede på hovedet og smilede kærligt. Mikkel arbejdede hårdt for at klare sig. Han havde altid haft en stærk arbejdsmoral, og selv da han var i militæret, havde han brugt sin fritid på at arbejde ekstra. Han ville ikke være til besvær for nogen, og han ville gøre alt for at lette byrden for sin familie. Lene havde ofte sagt, at hun beundrede ham, selvom hun også bekymrede sig. Du skal ikke blive for seriøs, skat, havde hun advaret med et glimt i øjet, du skal også have det sjovt. Ellers bliver du jo kedelig. Mikkel smilede for sig selv, når hun sagde sådan noget. Hun kunne altid finde på en joke til at bryde alvoren,
universitetsårene fløj afsted i et virvar af lektier, arbejde og begrænset fritid. Mikkel havde svært ved at finde tid til venner, og kærester var slet ikke på dagsordenen. Men han havde sin trygge base hos Lene, hvor der altid var mad på bordet og en ro, han ikke fandt nogen andre steder. Lene begyndte endda at lave mad mere regelmæssigt, og det var som om, hendes lejlighed langsomt blev mere hjemlig. Tidligere havde hun ikke gidet lave andet end en hurtig sandwich eller noget færdigret, men nu fyldte duften af frisklavet mad lejligheden, alt fra klassisk dansk stjerneskud til smørbrød med hjemmeørret remoulade. Mikkel jokede tit med, at Lene måske skulle åbne en restaurant, Tantes Køkken, hvor man får både mad og moralprædikener. Da Mikkel var færdig med universitetet, stod han over for et valg. Skulle han flytte ud og klare sig selv, eller skulle han fortsætte med at bo hos Lene? Selvom han ønskede sin egen frihed, var han ikke klar til at stå helt på egne ben. Det føltes både trygt og lidt som en byrde at blive boende. Den dag Lene hentede ham i sin bil efter hans militærtjeneste, føltes det som at blive sendt tilbage til udgangspunktet, men også som at blive passet på, alt imens kæmpede Lene med problemer på arbejdet. Hun blev udsat for mobning fra sin chef, en situation, der fik hende til at trække sig tilbage og til sidst sige op. Mikkel så, hvordan den stærke kvinde, han beundrede, blev sårbar og træt, men også hvordan hun rejste sig igen. Hun fandt et nyt job med bedre vilkår og mere respekt. Det var en sejr, som Mikkel følte, han havde været med til at skabe, selvom han bare stod i køkkenet og lavede mad til hende, så kom der en aften, der ændrede alt. Under en universitetsfest, hvor Mikkel havde drukket lidt mere end sædvanligt, ikke nok til at blive fuld, men nok til at være usikker på sine bevægelser, gik han hjemad gennem Aarhus gader. Da han nåede sin lejlighed, tastede han omhyggeligt kodeordet ind, eller i hvert fald troede han det. Døren gik op, og han lod sig glide ind og sank ned på sofaen i stuen. Men en stemme fik ham til at spjætte. Nå, er det ikke naboens nevø? Det var en fremmed kvinde, som åbenbart havde åbnet døren for ham. Mikkel havde ved et uheld taget fejl af lejlighed, han var gået ind i naboens hjem. Han følte sig rød i hovedet og prøvede at redde situationen med en spøgefuld bemærkning. I aften skal jeg forkæle min tante, sagde han, som om han ikke anede, hvad der foregik. Kvinden, som hed Kirsten, var enke og boede alene. Hun smilede skævt, og selvom situationen var pinlig, var der noget varmt i luften mellem dem, som Mikkel ikke helt kunne forklare. Han fulgte hende ind i stuen, og den aften blev starten på noget, han ikke havde forventet. Dagen efter begyndte de at mødes mere. Kirsten og Lene kender hinanden godt, og snart fandt Mikkel sig midt i et mærkeligt, men trygt netværk af relationer, hvor hemmeligheder og blikke blev delt. Det var som om, at livet havde åbnet en ny dør for ham, og en dør, han ikke vidste, han havde lyst til at træde igennem. Men hvad var det, der skjulte sig bag Kirstens varme smil? Og hvordan ville Lene reagere, hvis hun fandt ud af, hvad der skete? Mikkel stod over for en ny begyndelse, men også over for en gåde, han måtte løse. Noget, der ville ændre hans verden for altid, og det var kun begyndelsen. Mikkel vågnede tidligt næste morgen med en mærkelig følelse i kroppen. Den nat, han havde tilbragt hos Kirsten, var både forvirrende og uventet, men også på en eller anden måde befriende. Han lå i sengen i sin tante Lenes lejlighed på Trøjborg og stirrede op i loftet, mens tankerne tumlede rundt. Solen sendte bløde stråler ind gennem gardinerne, og en let brise fik dem til at blafre sagte. Han kunne høre lydene fra byen vågne omkring ham, cyklister der susede forbi, fugle der sang, og den svage summen af trafik, der aldrig helt forsvandt i Aarhus. Lene kom ind i værelset med en kop kaffe og et blidt smil. Hun var iført en tætsiddende, mørkeblå kjole, som fremhævede hendes slanke talje og lange ben pakket ind i sorte nylonstrømper. Hendes hår var sat op i en elegant knold, og hendes øjne glimtede, som om hun bar på en hemmelighed. Hun satte koppen på natbordet og satte sig på sengekanten. Godmorgen, skat, sagde hun blidt. Hvordan har du det efter i går? Mikkel tøvede et øjeblik, men svarede ærligt, jeg ved det ikke rigtigt. Det hele føltes lidt surrealistisk. Lene nikkede forstående. Det kan jeg godt forstå. Kirsten er en særlig kvinde. Hun har en evne til at få folk til at føle sig trygge, men også til at udfordre dem. Det føltes lidt som en drøm, tror jeg, mumlede Mikkel. Lene lå sagte og lagde en hånd på hans skulder. Bare rolig, du er ikke den første, der bliver fanget i hendes net. Men husk, hun er ikke som de fleste. Hun har sine egne regler. Mikkel kunne mærke varmen fra hendes hånd, og et øjeblik var der noget i hendes blik, der fik ham til at glemme sin usikkerhed. Måske var det den der lette, næsten erotiske glød, der altid syntes at følge hende, som når lyset rammer en smuk perle og får den til at skinne. Senere på dagen gik Mikkel en tur langs åen,
hvor træerne allerede begyndte at springe ud i forårsfrodighed. Han tænkte på, hvordan hans liv havde ændret sig så hurtigt. Fra den trygge lille by i Jylland til den pulserende by Aarhus, hvor han nu var fanget i et net af relationer, der var både varme og komplicerede. Da han vendte hjem, ventede Lene på ham med aftensmad. Hun havde lavet klassisk dansk smørrebrød med sild, æg, rejer og frisk dild. Bordet var dækket med en fin dug, og lyset fra stearinlys kastede bløde skygger på væggene. Mikkel lagde mærke til, hvordan Lenes hænder bevægede sig yndefuldt, da hun satte tallerkenerne på bordet. Hendes negle var perfekt plejet, lakkeret i en diskret rød farve, og hendes parfume efterlod en duft af jasmin og vanilje i luften. Du behøver ikke lave mad til mig hele tiden, sagde Mikkel, mens han tog en bid af det lækre smørrebrød. Lene smilede og blødgjorde sin stemme. Det er ikke kun for maden, du vil. Jeg nyder at have dig her. Det føltes som om lejligheden blev levende igen. Senere ringede det på døren. Mikkel gik for at åbne, og der stod Kirsten iført en løs, hvid bluse, der afslørede hendes solbrune skuldre, og et par smalle jeans, der fremhævede hendes lange ben. Hendes smil var varmt, men også fyldt med et hint af noget ubestemmeligt. Mikkel, sagde hun og rakte hånden frem. Jeg tænkte, vi skulle tage en kop kaffe sammen. Bare os to. Mikkel tøvede, men fulgte med. De gik ned til en lille café i nærheden, hvor de fandt et hjørne, hvor de kunne tale uforstyrret. Over kaffen afslørede Kirsten små glimt af sin fortid, historier om tab, kærlighed og svigt. Hun fortalte om sin afdøde mand, om ensomheden og om en hemmelighed, som hun endnu ikke var klar til at dele. Mikkel lyttede intenst. Han følte sig drejet af hende, både af hendes styrke og sårbarhed. Men samtidig voksede en uro i ham. Hvad skjulte hun for ham? Hvorfor havde hun åbnet døren for ham den aften? Var det bare tilfældigt, eller var der mere i det? Da han vendte hjem til Lenes lejlighed, kunne han ikke ryste følelsen af, at noget stort var på spil. Lene ventede med en kop te og et opmuntrende smil, men Mikkel kunne se, at hun også havde lagt mærke til hans forandring. Det er ikke bare Kirsten, er det? Spurgte hun stille. Mikkel sukkede. Nej. Det føles som om, jeg træder ind i et spil, jeg ikke helt forstår. Lene nikkede og lagde en hånd på hans kind. Vi har alle vores kampe, Mikkel. Men husk, du er ikke alene. Og nogle gange er det netop i det ukendte, at vi finder os selv. Den aften lå Mikkel vågen længe. Tankerne om Kirsten, Lene og sig selv dansede i hans hoved. Noget var ved at ændre sig, og han vidste, at han måtte vælge, hvilken rolle han ville spille i det spil, der havde taget sin begyndelse. Men i skyggerne udenfor, bag gardinerne i den gamle lejlighed, skjulte der sig hemmeligheder, der ventede på at blive afsløret. Hemmeligheder, der kunne vende op og ned på alt, hvad Mikkel troede, han kendte, og en aften, da mørket sænkede sig over Aarhus, bankede det uventet på døren igen. Ikke som et venligt besøg, men som en varslet trussel. Mikkel stod ansigt til ansigt med en gåde, der ville tvinge ham til at træde ud af skyggerne og konfrontere fortiden, både sin egen og andres. Det var kun begyndelsen på noget, der ville ændre alt. Efter den uventede bank på døren stod Mikkel stille et øjeblik, hjertet hamrede i brystet, mens han forsigtigt gik mod entréen. I døren stod en fremmed mand med en slidt jakke og et ansigt, der bar spor af både træthed og noget mere urovækkende. Mandens øjne var skarpe og søgende, som om han ledte efter noget eller nogen. Mikkel Jensen, spurgte manden med en stemme, der var både lav og fast. Mikkel nikkede, usikker på, hvad han skulle sige. Ja, det er mig. Hvad kan jeg hjælpe med? Manden trak en lille mappe frem og rakte den frem. Jeg er fra et firma, der har en interesse i nogle oplysninger, der vedrører din tante Lene. Det handler om noget, der skete i hendes tidligere ansættelse. Mikkels blik flakkede mellem mappen og mandens alvorlige ansigt. Han havde aldrig tænkt over, at Lenes fortid kunne indhente hende på denne måde. Hun havde altid virket så stærk og uovervindelig, men måske var der hemmeligheder, hun havde holdt skjult for ham. Kan jeg se mappen? Spurgte Mikkel, og manden trådte et skridt til side, så han kunne komme indisk indenfor. I lejligheden satte de sig ved spisebordet, hvor Lene netop var kommet hjem. Hun mærkede straks den anspændte stemning og så på manden med et blik, der var både undersøgende og forsigtigt. Hvem er du? Spurgte hun køligt. Manden gav en kort nikken mod Mikkel. Jeg er ansat i en efterforskning, der vedrører din tidligere arbejdsplads. Der er kommet oplysninger, som kan have konsekvenser for dig og din familie. Lene trak vejret dybt, og et øjeblik var der tavshed. Så sagde hun med et fast blik, hvis du vil have svar, må du tale med min advokat. Mens diskussionen fortsatte, stod Mikkel tilbage med en følelse af uro. Han kunne mærke, at noget var ved at bryde frem, noget, der skulle ændre både hans og Lenes liv for altid. Senere den aften, da mørket havde sænket sig over byen, sad Mikkel alene i sit værelse.
Han kiggede ud gennem vinduet på de blinkende bejlis og tænkte på, hvor skrøbelig tilværelsen kunne være. De hemmeligheder, der var skjult bag facaden af hverdagen, kunne pludselig træde frem og rokke ved alt. Pludselig ringede hans telefon. Det var Kirsten. Mikkel, vi må tale. Det handler om Lene og mig, sagde hun med en stemme, der bar både frygt og beslutsomhed. Mikkel følte en kold ridslen ned ad ryggen. Hvad var det, Kirsten skjulte? Og hvordan hang det hele sammen? Han vidste, at hans liv var ved at tage en drejning, han aldrig havde forestillet sig. Mellem fortidens spøgelse og nutidens udfordringer skulle han finde sin egen vej, og måske også sin egen styrke, men én ting var sikker, intet ville nogensinde blive det samme igen. Mikkel stod i køkkenet i lejligheden på Trøjborg og rørte i sin kop kaffe, da telefonen igen ringede. Det var Kirsten. Hendes stemme var lav, næsten hviskende, da hun sagde, Mikkel, jeg har brug for at vi mødes. Det handler om Lene og om noget, der ligger langt tilbage. Han mærkede en knude i maven. Hvornår og hvor? Kom til caféen, Den Grønne Fristelse, ved åen om en time. Jeg vil forklare alt. Hun lagde på, før han kunne svare. Mikkel kiggede ud af vinduet, hvor forårslyset dansede i vandet. Han vidste, at intet ville blive som før. Han skiftede hurtigt tøj, en mørk skjorte med let åbnet krave og et par veltilpassede jeans. På fødderne tog han sine sorte lædersko med en diskret glans, som han plejede til mere formelle lejligheder. Han ville gerne gøre et godt indtryk, men uden at virke for anstrengt. Da han trådte ind i caféen, var Kirsten allerede der. Hun sad ved et hjørnebord, hendes lange hår faldt blødt over skuldrene, og hendes øjne glimtede under de lange øjenvipper. Hun bar en løs, cremefarvet bluse, der diskret afslørede linjerne på hendes skuldre, og en mørk nederdel, der fremhævede hendes slanke figur. Der var en let elegance over hende, som gjorde det svært ikke at lade blikket dvæle lidt længere. Jeg ved, det her måske kommer som et chok, begyndte hun, mens hun tog en dyb indånding. Men Lene er han fortid, som du ikke kender til. Mikkel nikkede opfordrende. Hans hjerte hamrede nu så kraftigt, at det næsten overdøde caféens rolige summen. For mange år siden, fortsatte Kirsten, arbejdede vi sammen på et firma her i Aarhus. Der var noget, der skete noget, som blev dækket over. Lene var involveret i en sag om korrupte forretningsaftaler, men det blev fejet ind under gulvtæppet. Mikkel rystede på hovedet. Jeg troede, Lene var ligeglad med det hele, at hun bare ville leve sit stille liv. Det var hun ikke, sagde Kirsten og lænede sig frem. Hun kæmpede, men måtte tie. Og nu ser det ud til, at de gamle spøgelser er ved at dukke op igen. Derfor kom manden i går, han leder efter beviser, og jeg tror, de prøver at trække Lene ind i noget, der kan ødelægge hende. Mikkel mærkede en blanding af vrede og bekymring. Han havde altid set op til sin tante som en stærk kvinde, men nu føltes hun sårbar på en måde, han ikke havde forventet. Du skal passe på hende, sagde Kirsten blidt. Og dig selv. Efter mødet gik Mikkel langsomt hjemad gennem de smalle gader i latinerkvarteret. Han tænkte på Lene, hendes elegance, hendes styrke, men også på den smerte, hun havde skjult så længe. Han kunne næsten høre lyden af hendes høje hæle mod gulvet og duften af hendes parfume, når hun gik forbi. En kvinde, der gemte både sårbarhed og en vilje af stål. Da han kom hjem, ventede Lene allerede. Hun stod i stuen iført en dyb rød kjole, der fremhævede hendes figur på en måde, som fik Mikkel til at tabe pusten et øjeblik. Hendes øjne mødte hans med en blanding af stolthed og sorg. Vi må tale, sagde hun roligt. De satte sig ned, og Lene begyndte at fortælle sin historie om kampen mod uretfærdighed, om svigt fra mennesker, hun havde troet på, og om hvordan hun havde måttet vælge mellem at kæmpe eller at overleve. Mikkel lyttede, og for første gang følte han, at han virkede sig sin tante ikke bare som en beskytter, men som et menneske med dybe ar og hemmeligheder. Samtalen blev afbrudt af en pludselig banken på døren. Begge vendte sig mod lyden, og Mikkel gik hen til døren. Udenfor stod manden fra i går, men denne gang var han ikke alene. Bag ham stod flere personer med alvorlige blikke. Vi har brug for at tale med jer alle, sagde manden, mens han trådte ind i lejligheden uden at vente på invitation. Lene lukkede døren bag dem med et hårdt smæld. Mikkel mærkede adrenalinen pumpe. Situationen var ved at eskalere, og han vidste, at det, der var begyndt som en uskyldig historie om familie og kærlighed, nu var blevet til noget langt mere farligt. I det øjeblik gik det op for ham, at han ikke bare stod over for en kamp for sin tantes ære, men også for hans egen fremtid. En kamp, hvor grænserne mellem ret og uret, sandhed og løgn ville blive sløret, og mens mørket faldt over Aarhus, stod Mikkel, Lene og Kirsten over for en udfordring, der kunne ændre alt, og som ingen af dem var klar til, men én ting var sikker. Hemmelighederne ville ikke forblive skjulte for evigt, og bag gardinerne i den mørke lejlighed ventede endnu flere gåder på at blive afsløret. De fremmede gæster trådte ind i lejligheden med en beslutsomhed, der straks satte luften i rummet under pres. Mikkel mærkede, hvordan hans hænder blev kolde,
og hans blik søgte Lenes. Hun stod rank, men der var en tøven i hendes øjne, som han aldrig tidligere havde set. Kirsten holdt hans arm let, som for at give ham mod. Manden, som havde ført an, præsenterede sig som Henrik, en privat efterforsker hyret af en anonym klient. Han lagde en mappe på bordet foran Lene og åbnede den langsomt. Indeni lå dokumenter, gamle e-mails og fotos, der pegede mod en sag om økonomisk svindel og magtmisbrug, hvor Lenes tidligere arbejdsgiver var impliceret. Vi har beviser for, at du, Lene, enten ved eller har været vidne til aktiviteter, der kan vælte hele ledelsen, sagde Henrik med en hård tone. Det er vigtigt, at du samarbejder, ellers kan konsekvenserne blive alvorlige ikke bare for dig, men også for din familie. Lene løftede blikket og mødte hans øjne med en isende ro. Jeg har allerede betalt min pris for den sag, svarede hun lavmælt. Og jeg vil ikke lade min familie lige under det igen. Mikkel trådte frem, hans stemme fast, selvom hjertet bankede hårdt. Hvad vil I have os til at gøre? Henrik smilede koldt. Vi vil have sandheden frem, og vi vil have den nu. Kirsten trak vejret dybt og så på Mikkel. Mikkel, du må forstå, at det her ikke bare handler om gamle sår. Det er en magtkamp, og vi står midt i stormen. Lene rejste sig og gik hen til vinduet. Hun trak gardinet til side og kiggede ud over byens lys, som glimtede som små stjerner i mørket. Jeg troede, at jeg havde lagt den del af mit liv bag mig, sagde hun stille. Men det ser ud til, at fortiden ikke vil slippe taget. Mikkel mærkede en pludselig trang til at beskytte hende, ikke som en nevø, men som en mand, der var villig til at kæmpe for det, han elskede. Henrik lagde mappen sammen og gjorde sig klar til at gå. Vi venter svar inden en uge. Indtil da vil vi holde øje med jer. Døren smækkede bag ham, og en tung stilhed sænkede sig over lejligheden. Lene vendte sig mod Mikkel og Kirsten med et smil, der var både træt og beslutsomt. Vi må være stærke sammen. Mikkel nikkede og følte en ny styrke vokse i sig. Han vidste, at kampen, der ventede, ville teste grænser, venskaber og kærlighed på måder, han aldrig havde forestillet sig, men i et hjørne af lejligheden, skjult bag en bogreol, lå en lille æske med et gammelt fotografi og nøgle. Noget, ingen endnu havde opdaget, men som kunne ændre alt, og udenfor, under byens blinkende lys, ventede skyggerne stadig, klar til at træde frem og afsløre hemmeligheder, der kunne knuse eller frigøre dem alle.